Tugos fødselsdag. Han bliver 2 år i dag. Stor dreng. Han får leverpostej som lavkage. Så flyver rundt med, nu er han væk. Nu skal jeg snart pakke sin gave op. Hvad siger du til det, Alexander? Er det sjovt? Ja. Nu skal han ned og pakke sin gave op. Så skal han pakke gaven op. Hvad er det her, Tugo? Hvad er det her? Prøv at se her. Og han er helt vildt spændt. Hvad er det der? Hvad er det? Hvad er det? Hotel. Ja, hvad er det? Noget ind i den. Noget ind i den. Ja. Ja, hvad er det? Nej, Tugo, hvad er det? Hvad er det? Jeg skal fat i går. Han troede, det var noget at spise. Det er en leg, Tugo. Det er en leg. Yeah. Okay, mand. Tugo, you first take out. Så skal vi se, at Tugos fødselsdagsgave. Okay. Og væk var han.